hvad hedder det? Ja, først så har vi sådan nogle lækre militærbukser, som jeg kalder dem. Men her er de, hvad størrelse er det, som I kan du se det? Det er en størrelse 14-15 år. De er aldrig blevet brugt, så jeg håber, der er nogen, der får glæde af dem. Og så var der sådan nogle, som mig, hun vil vise sådan nogle underbukser, de heller aldrig blevet brugt, og der står, hvad står der? Hvad står der der? Belarus sport. Ja, og så er det sådan et sejt tegn. Jeg har set nogen sådan her, men den her, den bruger jeg overhovedet ikke. Jeg har ikke haft den på. Jeg har kun de lyserøde på, som jeg synes, der er meget bedre. Men der er sådan en her også. Så er der lidt bukser her. Så har vi sådan en her. Så er der sådan en her. Kan man se? Ja. Og sådan her ser den ud. Og det er den største hvad? Ja, den kan stort set alle passe. Jeg har fået 7 af dem, fordi jeg fik nogle gratis som en ven, hun arbejdede med sådan noget, så synes hun lige, at jeg skulle have sådan nogle, fordi jeg ved jo meget. Og der står kigger det lidt lemmer. Ja, det bliver et eller andet, så. Men de heller ikke, den her er altid blevet brugt, fordi jeg bruger den ikke rigtig sådan. Ja. Og så er der sådan nogle bukser her. De er heller ikke blevet brugt. Der er også sådan her. Og her. Og det er en størrelse, hvad? 18. Nå, men det kan passe mig. Jeg har set sådan nogle her, og de er sådan størrelse. Men I skal skrive don't like videoen. Og det er video. Ja, og det er video.